Det er en kæmpe fornøjelse at være her i Føns gamle kirke og se kunstinteresserede folk dukke op fra nær og fjern. Foråret er over, bøgen er sprunget ud, rapsmarkerne lyser gule, og vores græsplæner har fået en anden kulør. Vi elsker foråret her i Danmark. Overgangen fra forår til sommer gør os forundringsparate. I ved godt, hvad det er, der stresser os. Det er ikke der stillingsopslag, hvor vi skal være forandringsparate. Det er meget bedre at satse på at være forundringsparate, og det er faktisk det, også naturen og kirken og kunsten hjælper os med. At skabe. Der findes ikke noget større end at skabe. Gør vi selvfølgelig på rigtig mange forskellige måder. Vi skaber kærlighed, vi skaber fællesskaber, vi skaber glæde. Og det var faktisk glæde, der blev slået an for de to menighedsråd og præster i Nørre Åby Kirke. Min kollega Anne-Marie Krog Christensen og jeg selv og menighedsrådene, da vi helt uventet fik en opringning fra Janne Lands og Annette Frydenlund, om vi ikke også ville være med i Spring 55-80. Og der blev råbt højt, at det ville vi rigtig, rigtig gerne. Tusind tak for invitationen, og tak fordi, at vi kan begynde dagen her i dag. Spring 55-80 er en kunst- og kulturdag på Vestfyn, hvor en række kunststeder var åbent for publikum. Dagen blev åbnet i Føns Kirke, hvor præst Vita Andresen bød velkommen. Her er det kongelige fotograf Chris Christoffersen, som fortæller om sine billeder. Ikke noget internet, der er ikke noget tv, og jamen, altså 10 dage, det lød alt for meget. Og udstillingen Grønlands ansigt kan ses i konfirmandstuen i Føns Sognegård. Min tilknytning her til Føns, det er, at jeg faktisk er opvokset hernede de første 6 år i mit liv. Og ja, og der, jeg kan jo stadig huske lidt fra den tid hernede. Så det er ret stort for mig, at jeg sådan i dag kan få lov til at åbne Grønlands ansigt hernede i byen, hvor jeg kommer fra. Men det er almindelige udstilling, den skal rundt i hele landet, ikke også? Ja, det er en vandrende fotoudstilling, som allerede, det er 15. gang, at den bliver vist i dag, og har været både i København, Aarhus, Odense, og sådan mange, ja, flere steder rundt om i landet. Og jeg tænker faktisk, at udstillingen, den vil fortsætte, måske her fra næste år, hvor man vil kunne se den flere steder i Danmark. Det er klart, at det er en stor drøm for mig, hvis jeg kunne få udstillingen op til Grønland også, og lade den gå rundt derop, da der er lige så stor interesse rundt omkring i Grønland. Men nu må vi se. Min tilknytning til Grønland er, at min mor, hun kom op fra den vestgrønlandske by Maniitsoq på dansk Sukkertoppen, og hvilket har gjort, at jeg fra barnsben, fra jeg var helt lille af, har haft min gang op i Grønland. Ferier hos bedsteforældre og så videre. Så jeg tror, det har været med til at gøre hele mit fotoprojekt mere personligt og følelsesladet. Hver gang jeg er deroppe, der kan det godt ryge en lille tår ned af kinden, når jeg sådan enten lander eller letter deroppe fra, fordi at, det er stort for mig hver gang at komme derop til Grønland. Jeg er jo fotograf, har i 10 år her til næste år haft firmaet Royal Press Photo i København, hvorfra at jeg er ude at dække de fleste ting, der sker i den danske kongefamilie. Og der rejser jeg så også med dem rundt, når de sådan tager rundt omkring i Danmark, også i udlandet. Og det er da klart, at når kongefamilien de har været i Grønland, så har jeg også været med. Og det har både været med prins Joachim og prinsesse Marie tilbage i 2011, og her for 3 år siden med dronningen og prins Henrik, da de var i Grønland der. Nu har vi jo set mange af dine billeder. Er der nogle billeder, du som vil fremhæve frem for andre?
om der er billeder, jeg vil fremhæve frem for andre. Ja, det er da klart, at mine naturbilleder, de skal frem, og specielt mine billeder med hvalerne. Jeg er jo helt betaget af hvaler, og jeg kan ikke rejse til Grønland uden at skulle ud og sejle blandt hvalerne, i håb om, jeg får nogle gode skud. Og man må sige, at jeg har haft held med mig alle gangene med hvalerne. Det er især et billede, jeg har lagt mærke til, det er en dreng, der sidder ude i naturen. Hvad er det for et billede? Billedet med drengen ude i naturen, det stammer der fra 2014, hvor jeg var op privatferie for at besøge familie. Og der var det noget, nogle slægtninge, vi var med ude i et sommerhus sammen med, hvor vi sejlede en time sejlads fra Manitor. Og der var knejten her med, Bilou, som han hedder, og han fortalte meget. Der var gang i ham, og vi var ude og plukke kvæn, sådan en grønlandsk plante, som man spiser, og finde sådan blåbær også. Og der fik jeg muligheden, der fik jeg lov til at lave en lille portrætserie af ham, mens vi var ude og samle kvæn. Og det blev også til en masse gode billeder, og begge forældre, de var rigtig glade for billederne efterfølgende. Ja. Nu er det Grønland, og du har noget til Grønland. Drømmer du om at komme derop og bosætte dig i Grønland? Jeg har en stor drøm om at komme til Grønland igen, og bosætte ved jeg ikke helt, fordi jeg vil nok føle mig lidt isoleret, væk fra alle vennerne. Men jeg har en lille plan om at tage det op for en længere periode, måske om et par år, om det er næste år, eller om der er 2 år til, det ved jeg ikke. Men at komme derop et halvt års tid, og ja, og det skal så være i Nuuk, hvor jeg har det største netværk, både med journalister, familie og ja, nærbekendte. Ja, et billede bag os, det er et billede, jeg tog op i kolonihavnen i Nuuk i forbindelse med regentparrets sommertogt i 2015. Hoffet havde spurgt mig, om jeg kunne have lyst til at sådan sejle med dem et stykke af vejen derop, hvilket jeg selvfølgelig sagde ja tak til. Vi var rundt i 5 byer, bygder også, hvor vi var rundt og opleve de forskellige folk, hvordan de sådan levede. Og der sluttede ruten af i Nuuk, hvor dronningen og prinsen her bliver modtaget af 2 børn, iført en orak og nationaldragt. Og hvor vi ser borgmesteren i baggrunden, prinsgemalen eller prinsen i baggrunden også. Og så en masse folk bag afspærringerne, der også prøvede at få et godt billede af dronningen. Men jeg vil sige, at jeg fik det bedste billede lige der. Så der fik jeg rigtig mange billeder af regentparret på den tur. Tak skal du have.